har vi så vores bosted til folk med hjerneskade. Så går vi lige indenfor. Herinde, der har vi et fællesrum, hvor beboerne kan hygge, se et tv og udfolde sig kreativt, ved de har masser af materialer her, de kan sidde og hygge sig med. Herinde har vi et lille caféområde, hvor beboerne kan få sig noget at spise, især hvis de har hvis folk, der kommer og besøger dem, så kan de sidde og hygge, snakke og spise her. Så går vi lige videre. Herinde, der har vi et kontor, hvor en af medarbejderne kan sidde. Så har jeg ved siden af. Der har vi et fælles køkken, hvor der kan laves mad. Så går vi lige over i en anden afdeling. Det er langsomt. Herinde, der har vi endnu et kontor til en medarbejder. Herinde har vi toilettet. Så går vi lige herned ad gangen her ved bagved. Så går vi lige igennem et omklædningsrum her, hvor vi kommer ind til swimmingpoolen, hvor beboerne kan ligge og flyde rundt i og svømme. Der skal så være en lift her, men det er ikke muligt at lave i Sims. Så går vi lige gennem det andet omklædningsrum. Så herinde, der er ikke derinde endnu. Herinde har vi så et personalerum, hvor et personale kan have møder og har et lille personalekøkken og snacks. Så går vi udenfor. Her har vi så udendørsarealerne. Vi har nogle plantekasser, hvor der kan plantes nogle blomster og grøntsager, hvis de gerne vil det. Vi har et gyngestativ. Nogle bænke, hvor de kan sidde og hygge sig ved. Så har vi lige et lille fuglehus med et fuglebad til, så de kan kigge på nogle fugle. Og så har vi en trampolin, hvor det også er meningen, der skal være lifte. Eller en lift til at få dem ovenpå. Det er stadig ikke muligt at gøre i Sims. Så går vi lige over til lejlighedsområdet. Eller lejlighedsbygningen. Vi har den ene lejlighed herinde. Og herinde har vi stuen og et lille køkken. Herinde har vi badeværelse. Og herinde har vi et soveværelse. Det er så til vores beboere med kørestol. Og så herinde ved siden af, der har vi den anden lejlighed, hvor vi har den anden stue og et lille køkken. Så på den anden side har vi også et badeværelse. Og så sidst, der har vi denne beboers soveværelse. Og det er så til vores beboere uden kørestol. Ja, det er så vores bosted.